bruge 2 produkter fra Navexa af, Shopfloor og PML, hvor Shopfloor det er til produktion, planlægning, og det gør egentlig, at vi planlægger væsentligt skarpere i dag, end vi gjorde før, og vi kan se på vores gennemløbstider, at vi får tingene igennem meget hurtigt, og det er bare krav i dag. Så har vi PML, som er uden konstruktion, og vi genererer stykkelister. Før der var konstruktøren, det var egentlig en stor del af hans job, det var at sidde og generere de her stykkelister manuelt. Og i dag er det blevet en biting på det her. Egentlig store resultat ud af det, jamen det er, for det første så bruger vi væsentligt mindre tid. Vi bruger en fjerdedel af tiden i forhold til før. Der sker ikke de samme fejl som job før. Teknisk Gummi Horsens er en ordreproducerende virksomhed. Vi laver gummivalser primært til den industrielle og den grafiske sektor. Meget af det vi laver, det er renovering af gummivalser. I 2010 der valgte vi en NAV 2009 løsning i samarbejde med Navexa, og det primære formål det var, at vi skulle have et godt overblik over vores produktion. Og i dag, jamen, der har vi nedbragt vores leveringstider fra 6 til 8 uger til helt ned til 2 uger. Og det er jo altså noget, vores kunder er meget glade for. Vi bruger Navexas produkter til Komgård-registrering af vores teamlønsmedarbejder. Og så bruger vi Navexa til tidsregistrering for produktionsordre. Så vil sige, for vi får de rigtige produktionstider og samtidig også samtidig materialevalg. Det gør, at varen de bliver trukket på lager, når vi sætter produktionen i gang. Så vi gerne skulle have et overblik over vores aktuelle lagerbeholdning. Og tidsregistrering på produktionsordren gør det muligt for os at lave opfølging på produktionsordre, så vi ser det faktiske tid. Måle effektiviteten og den historiske udvikling. Samtidig så gør Navexa det lettere for vores produktionsledelse med prioritetsrækkefølgen af produktionsordre. Gør det øger effektiviteten i vores produktion. Ommelift producerer lifte fra 10 meter til 42 meter til personløft. Vi producerer selv hovedparten af stumperne til færdigt produkt. Vi har valgt Navexa-produkterne til at visualisere vores planlægning, til at gøre den mere fleksibel, så medarbejderne kan se, hvilken rækkefølge det kommer i.